Hej, jeg hedder Berit Becker Nielsen, og som menneske tror jeg på, at livet er fuld af muligheder. Det gælder blot om at få øje på dem. Jeg motiveres af at hjælpe andre med deres udvikling. Med en positiv tilgang og med et afsæt i den enkelte styrker og kompetencer. Udover at være uddannet business- og performance coach, bruger jeg mine erfaringer fra mere end 20 år i den finansielle sektor, hvor jeg blandt andet har arbejdet med ledelse, med undervisning, med karriereudvikling og med rådgivning. Noget af det, jeg har hjulpet folk med, er deres personlige og arbejdsmæssige mål. Såsom karrieretjek, forandringer, nyt arbejde og at træffe gode beslutninger. Jeg er klar, når du er klar.